Hej og velkommen til. I dag skal vi spille Fortnite, og det skal vi, fordi at Flintlocken, den er blevet unvaultet. Jeg regnede med, at den var meget tæt, den her. Det var den overhovedet ikke. Flintlocken vandt med 100%, og jeg tror, at Proximity nåede omkring. Måske lige går op på 20 eller sådan noget. Så det var en jordskreds sejr. Grunden til, at jeg tror, at det ikke var tættere, det er fordi, at Flintlocken, den var der sidste sæson lige kort. Så folk har prøvet den, så de ved, hvad det er, de stemmer på, hvor Proximity-loven, der skal man have spillet Solid Gold eller sådan noget, for at prøve den inden, og det har, ikke om det har været der i den her sæson. Det går, hvad det har det, men det er ikke sådan, at folk lige rigtig spiller. Jeg tror, det er derfor, at det ikke var tættere. Jeg tror stadig, det ville være tæt, selv hvis den har været, hvis jeg prøvede den. I dag spiller med den, og jeg undskylder lidt for, at der ikke har været så mange Fortnite-videoer her på det sidste. Generelt videoer, er det jo egentlig. Det er simpelthen fordi, der er ikke så meget at lave lige pt. Jeg går ind bare og venter på, at eventet kommer, så der kommer et nyt chapter. Nyt map, det bliver mega spændende. Det glæder mig rigtig meget til. Der kommer du også en masse, man kan lave. Jeg får lidt travlt den første uge, fordi man arbejder og sådan noget. Men der skal stadig komme en del videoer, bare roligt. Men indtil der går op, at det går lidt stille for sig, og det håber jeg da er okay. Men ja, lad os bare komme i gang. Det bliver nok ikke køn, fordi jeg ikke spillet så meget på det sidste overhovedet faktisk. Så men vi håber, vi kan finde den semi-nemt. Den er kun grøn jo, så jeg tænker, den burde være til at finde. Lige godt og vel en uge til eventet. Det bliver sgu lidt spændende. Jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg har også snakket om det før. Men jeg håber selvfølgelig, at skill-based matchmaking forsvinder. Det gør det dog ikke. Tror jeg godt nok ikke. Så det skal jeg ikke håbe for mig på. Men jeg håber bare, at de tilføjer et map, hvor der ikke er så meget på nødvendigvis. Og så at de opdaterer det meget mere, end de gjorde i det her chapter. Den lame. Så der kommer ny POI sådan løbende. Lidt mere, end der er gjort. Jeg stopper lige hurtigt videoen her, og det er simpelthen fordi, jeg lige vise, hvad det er, jeg mener. Jeg håber, der er lidt, der kommer til at ske. Fordi hvis man ser på mappet, det her map, der er nu, det vil sige fra 10 til 18.4. Det er derfor. Sådan her, okay. Jeg har fundet af det nu, stærkt. Jeg er mega god. Fra 11 til 18.4. Der er ikke sket så meget med mappet. Der er kommet lidt flere ting omkring, men man kan se, Dirty er det samme, Reset er det samme, Lazy er det samme. Så er det så ændret her ved det hedder Frenzy før, tror jeg. Nu er det så corny. Der kommer nogle små ting, der er sket her i midten, som ændrer sig hele tiden. Det er så fint nok. Men så, altså, Misty er det samme, Sløbe er det samme, Weeping er det samme, Holly er det samme. Det her, det har fået nyt navn, men det er stadig det samme. Coral, det er lavet helt om. Det er noget helt andet, end der var til at starte med. Men, og så er der også Stealthy, der kommer herop. Men ellers, det er meget det samme. Hvorimod, hvis vi gør det på den her måde. Kigger fra sæson 1 til sæson 10. Det må være 10-4, må det være. Så kan vi se her. Sådan her. Ja. Sådan her startede det. For når det kom. Og altså, ja, det er jo næsten et helt andet map. Eller, altså mappet er det samme. Men Weeping, det blev til en kæmpe vulkan. Alt det her, det var væk. Det hed ikke Weeping dengang, det hed Wailing. Lonely er det samme. Den der er det samme. Men hernede, alt det her, det er også lavet om. Det blev så lavet lidt tilbage til det samme, der var sådan til sidst. Men ellers var det sådan et helt nyt område. Lidt i midten af mappet var lidt det samme. Men så helt det her, der blev lavet. Og ting, der var Grease, der var væk, der kom tilbage igen. Og det blev extended hernede, så mappet blev større. Og The Block, der var der. Og Loot Lake, og hele det her stykke blev også lavet om. Altså man kan se generelt, nu ved jeg godt, farverne er også anderledes, så det får det også til at se mere voldsomt ud, end det er. Men i forhold til på det gamle, så er der ikke sket meget i det nye, eller på chapter 2. Og det håber jeg, at de ændrer på i chapter 3. Så hellere er det noget i den her stil, hvor det bare starter helt vildt bart, ligesom det her, og det så ender ud i sådan noget som det der, frem for det andet. Det var måske en lidt lang snak omkring. Ja, men jeg synes lige, jeg gerne lige forklare mig. Så ja, det har jeg gjort. Så ja, lad os komme videre. Jeg kan også se, at mappet, det er simpelthen blevet inficeret. Det er blevet taget af cubes. Yes. Det er blevet lidt mere orange. Lidt fancy. Han tager ikke begge to, vel? Han tager lagemann. Altså, han lavede en boks til mig. Jeg bare lige kunne kaste den ind i, kan man sige. Han har en flint nok. Let's go. Ved du hvad? Jeg skal ikke bruge minis lige nu. Jeg gør gerne den her måde. Nemlig.
What? Jeg stod, jeg havde den. What? Hvor er der en mere? Rick, prøv at komme her og prøve at tage mine ting. Havde han ikke pump med? Jo. Jeg er glad for, at jeg havde fået en med fall. For det er faktisk godt kunne tænke mig at prøve. Det vil være, at at man shockwavede op, og så skød med den her. Fordi så har du ikke fall damage, når du ryger tilbage, så går du flyver af helvede til os. Men hvis du rammer personen, og det er højt op, så er så gør det ondt. Man kan vide, om hele mappet så ender med at blive cubificeret, eller hvad fanden? Nej, det er ikke, hvad kan man kalde det? Bare infektet, eller sådan noget? Fordi det er jo ikke, det er ikke noget med cubes at gøre, det er bare den der effekt, de har, de spreder, men der er jo ikke cubes andre så på mappet end her. Så, I don't know. Fair nok. Det virkede også. Jeg regner med at... Ej, der er ikke nogen nakket ham. Tror jeg. For en EDK er så en anden. Tror jeg. Right? Jeg fik ikke killet. Gør jeg? Fik jeg killet? Nej, det gør jeg ikke. Der er en, der skød på et eller andet sted for afstand. Jeg fik 3 i et bony. Ja, okay. Jeg fik ham ikke. Men det var da... Jeg synes, det var flot. Og så noget, jeg også håber, som jeg også faktisk ønsker mig lidt længe. Nej, det var aldrig rigtig sagt det. Men... At... Nu starter det jo i en december. Så det bliver sådan noget jule noget forhåbentlig. Så victory glideren. Det skal være sådan en sådan, det sådan nissehue. Det kunne være nice. En helt simpel paraply, bortset fra at sådan så nederste kant og helt oppe i toppen, der er det hvidt eller rødt ellers. Det, altså det vil være nice, synes jeg. Ramte ham en gang. Åh, jeg er fan. Det er så bare et dejligt vid. Det er ikke OP, men det kan stadig være frustrerende at spille mod. Det er sådan, yeah, I like it a lot. Hvis han ikke har flere shockwave, så er han fucked. Jeg tror ikke, han har. Nej. Ah, okay. Jeg vil se at lige bygge skift over til min flintlock, så jeg kunne ramme ham i luften. Det kunne jeg ikke. Eller, det kunne jeg ikke nå. Fordi han døde. Den er dejlig. Den kan jeg så godt lide. Fedt våben. Very nice. Starter ud med et win. Og tager en lille pause, fordi det er faktisk allerede spist. Jeg har ikke lige set klokken. Det er et dumt tidspunkt, jeg gik i gang på. Men jeg må spille videre senere. Så det er bare et cut. Men god start. Så jeg håber, at jeg rammer nogenlunde lige så godt efter. Yes. Lad os håbe, at vi er nogenlunde lige så heldige den her gang. Altså, jeg så ikke andre end den ene, jeg fik fra ham der i sidste game. Og jeg er ret sikker på, det har jeg fik gjort de andre gange. De er ikke spawnet i kister. Jeg ved ikke, om de gør nu. Men det gjorde de ikke førhen. Så skulle man finde dem som floor loot. Hvilket også gør dem lidt svært at finde. Men nu hvor de helt... Altså, man ikke giver sted fra dem i kister, så de er faktisk mulige at finde. Det håber jeg lidt. Ah nej! Uha! Giv mig! Ja. Tak! Og du, jeg har en skarve, jeg laver. Hvor er den henne? Hallo! Ja. Nice. Okay. Problemet er, at når man ikke har fundet en lama, som jeg havde sidst, eller om den anden, der fandt en lama, som jeg jonkede, har man ikke så mange skud til den. Det skal jeg lige huske. Men okay, der bliver også bygget lidt her. Det er ikke lidt sent at begynde at bygge noget, når mappet forsvinder om 7 dage. Det kan være, noget, der skal bruges til eventet, man kan sidde og kigge. Det vil give mening. Ellers vil det give det for længere mening overhovedet, at de skal til at bygge noget nyt nu. Det er jo lidt, det ikke er sådan en, man kan tage med.
Det kan være, altså kun noget. Det er sæsonens største skuffelse, ud over at komme Mythic Boss, det er, at da man vågte på turrets, at det ikke var sådan en, man kunne tage med. Altså, at jeg droppede det item der. Det ville altså kun noget mere. En kyling. Sagt. Altså, mit mål, det er mere at få Kelvær Shockwave op og nok en ud med flint nok, end det at vinde. Så hvis jeg får muligheden for det, så nu er en, der sad, så der begyndte at skyde på en, eller sådan noget, så kunne jeg finde på det. Og Shockwave op. Og selvom det er nok lidt den forkerte vej. Nej, ikke, måske ikke. Arno. Altså, hvis jeg dør i processen ved at ryge ud, så er jeg lige glad. Dang it! Åh, for meget. Ja, hvor langt? Hvor langt? Jeg kan match. Så det er jo heldigt. Ej, der røg jeg lidt farvet i zonen nogle gange. Men hvor fanden var min match af? Jeg havde da 1000 eller sådan noget. Okay. Det er okay, jeg havde mindre end jeg havde regnet med. Nå. Ej, det var jo heldigt, ikke bare lige har én, så lige kan få noget at stå på. Nå, okay. Men igen, der fandt jeg den faktisk kun ved at nakke en, der havde den. Jeg så den heller ikke igen. Og jeg har heller ikke set andre løbe rundt med den. Hvilket... Altså... Det er også fordi folk bare gider have den med. Det er også en mulighed. Men det virker bare som om, at den er meget svær at finde. Og jeg bare er heldig at nakke personen, der har en to gange. Altså, hvad er det her for noget? Han er ved med at dø. Man kan se, at han er død, så ligger der en ny AR. Så han er bare stået i zonen dø. Det er åbenbart en NPC. Han må være ny, for det har man ikke set før. Det er to AR's, der begge ikke svejner. I lobbyen. Stærkt. Ja, det kan også godt være, at det ikke er... Altså, men altså, de her to præcis outfits... Er nogle bots, der slipper rundt med. Men det kan jo ikke være nogen, der bare prøver at imitere dem. Man ved det aldrig. Jeg synes sgu, det var lidt federe, da der var delivery på sådan en... Flintlock pistol. Don't use the mic. Altså, man... Dengang de satte mic'en i spillet, der sagde de, at man skulle bruge dem til at kæmpe mod zombie, og så var der en trailer, hvor det gik efter nagt, den der. Altså, der er jo bare no way. Så du har 4 mics, det er der ikke engang. Så du har 2 mics. Altså, jo. Det sker jo bare ikke rigtigt. En big pump. Nice. Stadig ikke nogen flint nok, dog. Jeg har let, men der er ikke nogen. Jeg har lyst til at fight uden den. Det er jo meningen, at jeg skal bruge den, jo. Åh, for fanden. Så kigger jeg ikke lige op. Nu kommer der mere. Men igen, jeg leger. De er ikke gode til at putte de nye ting, sådan at man faktisk kan finde dem. De er meget sjældne. Vi tager sgu tilbage til Boney. Det der er held med at finde den. Eller, det der er andre, der er held med at finde den, og så får jeg den af dem. Ja. Han har den! Nå! Are you kidding me? Hvad er sket der? The fuck? Åh, den er der ikke, den... Ah... Det var det, der skete. Hang match. Fedt. Found him. Nå. Så har vi et problem med ikke så mange match, og et problem med, at der ikke er nogen flint nok. Igen. Jeg tror stadig ikke, at de... What the fuck? Jeg tror stadig ikke, at de er kister. Og den... Hvorfor bugger alting i det her game? Altså, den med de kom ud, der er de også umulige at finde. Nu er de også bare overalt. Der! Ja tak! Boney er simpelthen the lucky place. Åh ja, det var da også på tide. Thank you! Og der er 2. Okay, så finder man... Ja, super. Ja tak, der er nogen, der har glemt den. Nogle skud. Nice.
Så er jeg egentlig godt stillet nu. Det er shotgun. Det kunne have gået rigtig galt, det der. Vi er good. Vi chiller. Hvorfor? Hvordan ramte jeg ikke mig selv der? What? Jeg var derinde. Okay, hvad? Dommer? Men jeg har igen stadig ikke selv fundet den som flotugle. Jeg har kun fundet den ved nakke andre, eller sådan, hvor den har lagt på jorden. Hvor jeg løb hen, og nogen har fightet efter. Jeg har ikke fundet den selv endnu. Men AI, men... Har du nogen af sniper skud eventuelt? Sådan. Tak. Tak for, at du lige skulle, lige når jeg læser mig lidt ind. Ej, de har smadret turreten! Hvordan, Mick? Fuck. Au. Jeg må fuck ham, det. Eller, se, det der, det virker faktisk også. Nu er jeg i gang. Altså, det er heller ikke noget mod. Det var, altså igen, det var ikke det, der var meningen, men... Altså, vi kan ikke klage. T-shirt kill med en flintknock, det kan jeg også noget. Der skulle være en exotic flintknock. Det har der været i sådan en gamebook før. Men som ikke sådan skyder en af helvede til, men som bare kan one-shot. Det ville være nice. Jeg kan lige præcis 200 i hovedet. What the fuck? Hvad fuck er det for at have? Ham der, han er irriterende. Det var ham! Jeg har været så irriterende! Flickshot han lige... Ja, jeg skulle måske bare... Det er jeg tænkte, hvis jeg kunne gøre det under ham, så ville jeg ikke komme til at skyde ham væk. Men hvis jeg gør det ved siden af ham, så kunne jeg måske komme op på siden af ham og så skyde ham ned. Ej, du vil det. Men det var også et skuffet sidst. Jeg havde sgu ikke meget liv eller match. Jeg havde lidt match, men ikke meget liv. Så ja. Jeg skulle prøve et eller andet, og det gik galt. Men vi fik det til starten med, så vi kan ikke være helt tilfredse. Og det er dejligt, at den er tilbage. Og det er også godt, at jeg faktisk fandt ud af at finde den lidt til sidst. Det virker bare som om, at Pony, det er det stedet. Der er den. Eller har den stået på mappet. Der er den ikke. Så ja, hvis I vil have den, spurgt til Pony. Ja, men hvis I kunne lide videoen, må jeg gerne smide en like. Og så måske lige skrive om, hvad I synes om den er tilbage. Jeg er ret glad for det, også selvom det er jo en uge til, så den sæson, så den nok væk igen, men så kan vi mindst lige hygge os med den i en uge mere. Ja, det kan man ikke klage over, så ja. Men tak, hvis du kunne lide videoen, må I mange gange smide en like, og så abonner på kanalen også, og så må I have en god dag. Ja, yeah. Bye bye.